Nu sidder jeg her i toget. Vi er på vej hjem til min mormor, og jeg har lige skrevet lidt med en fan faktisk. Hun har en veninde, som jeg tror er rigtig stor fan af mig, så tak, fordi jeg ved, I ser mine videoer. Og det er mega sødt, så jeg skal ringe til hende her lige om lidt, klokken 2. Så skal vi overraske til veninde, tror jeg, med at jeg ringer. Hvis du skulle beskrive dig selv som en frugt, hvilken frugt ville det så være? Jeg ved godt, hvad du vil være. Hvad? Eller du vil vælge, men jeg siger vent dig. Vil du vælge en citron til mig? Nej. Hvad er jeg som en Synes frugt? du selv, du er en citron? Nej, men jeg kunne godt se for mig, at du ville tro, at jeg var en citron. Ja. Hvad synes jeg er? Hvad er der overhovedet frugt? En banan. Synes du er en banan? Ja, for den smager godt af sød. Du er meget en agurk, føler jeg. Hvorfor? Jeg ved ikke. Du ligner en agurk. Ja, jeg vil faktisk sige en tomat, fordi jeg bliver faktisk tit rød i hovedet. Føler jeg. Nå. Men hvad føler du, jeg er? En citron! Jeg vil faktisk sige, at du er en ananas. En ananas? Ja. Hvorfor det? Fordi jeg har så mange lag. Fordi du har udenpå og blød indeni. Ej, tak, Lav. Var det en kompliment? Jeg føler faktisk, at jeg er et jordbær. Hvorfor det? Fordi at jeg er sød. Nej, jeg er et jordbær. Jeg føler selv, at jeg er et jordbær. Nej, du er Du er ikke en et citron, jordbær. jeg er et jordbær. Lav, du er ikke et jordbær. Så er du et blåbær. De kan godt være lidt sure engang imellem, men også nogle gange søde. Okay, jeg vil gerne være et blåbær. Jeg elsker Ja, blåbær. for nogle blåbær er rigtig, rigtig gode. Andre blåbær, de er ikke så gode. Jeg får tit de gode. Og det kommer an på din dag. Det kommer an på dagen. Eller minuttet. Og så er det godt, der er mange blåbær at tage af. Men jeg forstår ikke de fleste. Altså, mor er et kirsebær. Ja, hun. Nej, hun kan altså virkelig brugt sig nogle gange. Jeg føler, mor hun er en fersken. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg forstår ikke den her samtale. Jeg siger det bare. Nu skal vi ringe til en fan, som overrasker en veninde. Ej, din øjne skal gøre okay. Men hvorfor synes du, at den grønne var pænere? Fordi den der passer bare ikke så godt til dig, synes jeg. Gør den ikke? Nej. Hvad farve skal du så på i morgen? Blå. Det er for meget blå. 4 minutter. Jeg vil lige vise mit nye cover. Jeg synes, Det har du det er haft rigtig flot. i en måned nu. Jamen, de har ikke set det. Det er rigtig mega flot. Jeg har fået en liste. Kunne du ikke holde den inde mere? Hvad er det? Jeg ved godt, hvad det var for en lyd. Har du meget luft i maven? Vi tog en forkert bus, og jeg har ikke lige fået filmet, for der var ret mange i bussen. Det er der også nu, men ja, jeg fik lige muligheden for at filme nu. Ja, og min mor og min lillebror har taget en rigtig bus, fordi vi var... Og nu har vi taget en anden bus, for så at køre, for så at skulle gå 7 minutter. Har du noget at sige? Nej. Jo, at du skal øve dig i at filme andet end din hage. Ej, er det ikke den vej, hun bor? Hvem? Mormor. Nej, det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Og så tog mig og Camille, som vi stod med, at vi skulle gå, men fordi det styrte regnede ned, så tog vi valgte at tage bussen. Det er ikke noget, vi har tænkt at sige til min mor, fordi... Men jo, og så... Vi skal nu, Laura, eller? Skal vi af nu? Nu går vi så resten hjem til mormor. Og vi har købt de her blomster til hende. Så var vi sådan lidt, kan vi få lidt rabat? Fik vi den til 10 kroner. Nu er vi hjemme hos min mormor. Hvad? Ej, du kan puste til mig. Ej, tak, mormor. Ja, ja, sådan, ja. Og du skal gøre sådan, siger han. Så kan man holde i den og drikke. Mig og Lasse sidder hernede i sofaen. Kan du sige hej? Skal vi synge en sang? Sang nu. Skal vi synge? Under stjernerne på himlen sejler du med mig. Så du skal altså kigge på kameraet. Øjne, så er vi. Lasse, kan du ikke svare? Vi skal synge. Vi skal synge. Hej, Bugge! No! Nu står vi her og venter på et tog, som skulle have kommet for lang tid siden, men som altså stadigvæk ikke er kommet. Og det er faktisk virkelig irriterende, fordi nu er klokken næsten 7, og ja, vi har fundet ud af, fordi vi har nemlig tænkt os at tage på McDonald's, fordi at, ellers kommer vi stadigvæk mega sent hjem, og det er bare den nemme ting i dag. Så vi tager på McDonald's og spiser aftensmad, hvilket er mega hyggeligt. Det gør vi faktisk aldrig. I hvert fald så har jeg ikke filmet så meget, men det var ekstremt hyggeligt hjemme hos min mormor. Det var virkelig hyggeligt, og hun blev mega glad for den gave, jeg havde givet hende. Jeg havde givet hende sådan en grus med nogle blomster på, og så sådan en kik lakrids, som mig og min mormor vi kender, fordi vi tit spiser en, når vi går op og handler. Så køber hun altid en til os hver, som med sådan en lille god lakrids ting. Den smager så godt. Jeg er faktisk ikke glad for særlig meget lakrids, men lige den her, den smager så godt.
Og så gav jeg hende en lille kort, hvor der stod sådan en lille hilsen til hende. Må jeg få en kram? Nå. Ja, ja. Din fjollede en. Ja. Han gør det kun, fordi han gerne vil se sig selv. Han gør det kun derfor. Ja, du er så fin, du sidder i klapvognen og venter. Vi glæder os til at kunne komme afsted, for vi kan få McDonald's, for vi er sultne. For vi er sultne. Pas lige på mit kamera, Lasse. Kan du sige hej, hej? Lasse, kan du sige hej? Hvad hedder du? Hedder du Bo? Nej, han hedder da Jens. Nej, han hedder Lasse. Det er dejligt. Kan du ikke lige sige hej? Nej. Sidder I rigtig og hygger? Sidder I rigtig og hygger? Det er også sjovt. Vis din fod. Ja, er du okay? Ja. Sådan, hvor er du god, maner. Hvorfor kys på kind?